Vil du gifte dig med mig, eller hvad? Han skal jo arrangere vores bryllup. Nå, men godmorgen. Det er fredag kl. 8, og vi er lige stået op. Vi skal også sejle. Ja, vi skal også sejle. Cornelius har sovet længe i dag, og det er simpelthen så dejligt, for han vågnede kl. 5 i går. Og altså, det er bare for tidligt herhjemme. Det går bare ikke. Vi har den hyggeligste weekend foran os. Hvad er det nu, du skal i weekenden? Sejle. Du skal sejle! Cornelius, han skal på ferie ved sin mormor og morfar. Og han skal sove der i 2 dage. Det er det længste, han nogensinde har sovet ude. Den der. Den her. Den her. Det må du gerne. Det er også til dig. Så det bliver virkelig spændende, hvordan det kommer til at gå. Nå, men Jonas og jeg, vi har faktisk også en masse hyggelige planer, fordi vi skal... Har du taget mors bolle? Ja. Må du gerne. Nå, vi har også en masse hyggelige planer. Vi skal nemlig til... Ja, jeg tager den her. Okay. Vi skal nemlig til kandidatfest i dag og 30 års i morgen. Så vi har faktisk også en helt pakket weekend. Så det bliver mega hyggeligt, jeg tager jer med. Og så skal I bare hygge. Hvad er det, du har? Du har solcreme, ja. Nå, vi har lige afleveret Cornelius, og altså, jeg bliver jo altid sådan lidt mut. For jeg savner ham 1 sekund efter, vi har afleveret ham. Men jeg prøver også at lægge de følelser væk, fordi jeg vil også gerne, at man nogle gange kan lave noget uden Cornelius, så man kan være sig selv. Så tror jeg også, man bliver en bedre forældre. Ja, jeg tror virkelig, at den tid alene, den er sindssygt vigtig, selvom at jeg skal have billeder af ham 10.000 gange. Solen skinner. Vejret er godt. Ja. Altså, det er Costa del Sol. Altså, fuldstændig vanvittigt. Det er jo lige til at blive glad i låget af. Øen om sommeren. 10 ud af 10. Skal vi lige se, hvor vi bor? Ved de godt det? Ved folk godt det? Det ved jeg ikke, om de gør. In this tall building. Vinduesvasker på i dag. Der skal en kran til for at vaske de her vinduer. Ja. Jeg har snakket om det før på Instagram. Jeg fik 400.000 visninger, fordi folk var virkelig overrasket over, at det kostede 1 million at få vasket vinduerne. Det koster 1,3 millioner nu, kan jeg så afsløre. Er det blevet dyrere? Det er blevet dyrere, du. Inflation. Ja. Nå. Bye. Vi skal til Cecilie Marias kandidatfest nu her. Og jeg har lige været nede og købe en kurv. Og vi er gået en masse sammen om at købe den her kurv, så der er blandt andet en mayonnaise i. Hvorfor der? Ja, men jeg fortæller lige hvorfor. Og det er fordi, at vi er blevet enige om, at man alle sammen skal komme med en eller anden personlig historie, som hun så skal gætte, hvorfor er der en, der giver hende en mayonnaise. Så skal hun ligesom kunne huske historien. Så det er lidt internt. Der er også gode ting i kurven. Nå, men så skal vi også ud over den her kurv, som måske der er lidt af forskellige holdninger til, om er god eller dårlig, så skal vi også på en lang aktivitetsdag, hvor vi har planlagt en hel dag for hende. Jeg håber, jeg filmer den dag, for det bliver virkelig sjovt. Nå, det her det er mit outfit. Vil I egentlig ikke lige vise jeres også? Ja. Og det her det er mine sko. Jeg tror ikke, man kan se dem. Og ryggen på den her, den er virkelig flot. Der er jo ikke nogen, det er jo din ryg. Og det er derfor, den er flot. Ryggen på blusen. This is our family pet. Staring at the blank page before. Du har en irriterende stemme i forvejen. Prøv lige. Hej. Jeg har faktisk altid fået at vide, at jeg har en meget sexet stemme. Sofie, min skat. Vil du gifte dig med mig, eller hvad? Nej. Hej Gerda. Prøv at sige, den er grundlød.
Gerda, hun har det overhovedet ikke varmt i den her vejr. Prøv at der er kun 30 grader, det er ikke noget problem. Hun er vant til minus 30. Hvis I føler, I har set Christian før, så har I også. Så er det kurs mod fjerne kyster. Christian er kommet nummer 2 til verdensenden. Ja, i en båd. Fordi jeg forstår bare at sætte et sejl, ikke? You can handle love, gonna set me free. I'm out of love. Det vi ser her, det er en mand, der prøver at danse en cha-cha og en vals til en rumba. Det er helt off. Det er fuldstændig off, og han er gået til pardans. Det er helt væk. Så schöne, dass für mich der Rande der Brotna. Mucho Vi har alle lagt noget her i den her kurv til dig, som fortæller en eller anden form for intern historie. Så jeg tænker, at vi starter med, hvorfor er den her i kurven, og hvem er den fra? Den er fra Ulle. Det var faktisk nytår. Vi er i sommerhus ude hos jer, og det kører, og der er vildmarksbad. Rasmus, han skal forklare, hvorfor han ikke er en sofa. Og vi har stadig ikke fundet ud af, hvorfor han ikke er en sofa. Jeg var en sofa. Du var jo en sofa. Du kunne have både Ulrik og Jonas på ryggen. Og så går vi ud til naboerne og smører, nogen smører mayonnaise på deres bil håndtag i frostgrader. Og det er vildt fedt. Det er mega fedt. Godmorgen. Vi vågner op til en eller anden form for hedebølge her i morges. Der er 32 grader klokken 9. Så det kan jeg huske, hvornår vi sidst har prøvet i Danmark. Vi havde den hyggeligste aften i går. Det var sådan en aften, hvor vi bare sang hele aften faktisk. Vi spiste noget aftensmad, og så sang vi bare derfra. Det var virkelig hyggeligt, og så sluttede vi af med at bade. Og i dag skal vi jo også til en 30-års fødselsdag her senere. Og det bliver så varmt. Men det bliver selvfølgelig også hyggeligt. Jeg tror lige, vi skal ned og bade nu, og lige køles ned. Okay, I skal lige se en fuldstændig crazy udsigt fra vores altan i dag. Okay, ignorer rodet, men det her det bliver mit outfit. Vi skulle være kørt for 5 minutter siden. Så det her er mit outfit i aften. Vi skal til White Party. 30 års fødselsdag White Party. Så, this is it. Rasmus, der fylder 30, han er bare så dygtig til at... Han går meget op i indretning, det kan man nok godt se. Jamen, det er så smukt. Han er sgu god, er han. It's very pretty. Det er også den største væbegrill, jeg nogensinde har set. Hold da kæft. Prøv lige stille dig ved siden af. Bare lige sådan for measurement. Ikke 2 Sofie derinde. Han skal jo arrangere vores bryllup. Ja, det der sker, det er, at Sofie hun er på vej ind i en miljøskrise, og derfor så prøver hun at blive YouTuber. Så vi kan godt sponsorere hendes Botox. Please subscribe og følg hendes Subscribe, kanal. like og følg. Nu her, der kommer masser af bagopskrifter. Ja, bagopskrifter. Så blev det søndag. Ej, hvor har vi seriøst haft den dejligste weekend. Hold da op. Vi har været sammen med vores venner fra morgen til aften. Altså, både fredag og lørdag. Det har virkelig været så hyggeligt. Og vi har været med os, og altså faktisk næsten lidt for varmt. Prøv lige at se vores lys. Altså, de er fuldstændig smeltet. Jeg tror faktisk, lørdag var den varmeste dag, det nogensinde har været i Danmark. Hvis jeg husker rigtigt. Men hold op. Altså, ja, vi har bare haft den hyggeligste weekend. Vi har bare nyt. Og jeg ved ikke, om man må sige det. Men vi har virkelig nyt bare at være Jonas og jeg, faktisk. Det er sådan, normalt når Cornelius bliver passet, så bliver han passet en dag, og så kommer han hjem meget tidligt dagen efter. Og så er det sådan, så er man lidt træt, og måske ikke lige sådan helt på.
Og den her weekend, der var det bare sådan, han kom jo slet ikke hjem. Altså, jeg savnede ham selvfølgelig, men det var underligt det der med, at man bare kunne gøre, hvad man havde lyst til. Man skulle vitterligt kun tænke på sig selv. Altså, det kan jeg ikke huske, hvornår jeg sidst har prøvet. Man har jo altid ansvaret for en anden end sig selv. Og det han vil, det er ligesom det, vi gør. Så hvis han vil på legepladsen eller alt muligt andet, så er det ligesom det, vi gør. Og i den her weekend, der gjorde vi bare det, vi vil. Og det tror jeg virkelig også er sundt at prøve nogle gange. Det tror jeg virkelig, det er. Så ja, jeg har jo prøvet at tage jer med så meget jeg kunne i løbet af weekenden, og jeg håber ikke, det er blevet alt for forvirrende. Det var der en, der skrev til min sidste video. Jeg prøver så godt jeg kan. I må stadig bare lidt over med mig. Det er jo trods alt kun min anden video. Men skriv endelig gode råd. Jeg tager imod alt, hvad I kommer med, og prøver at gøre det så godt jeg kan. Og ellers så skal vi ud og rejse i næste uge. Ej, det skal vi ikke lige om lidt faktisk. Og jeg tager selvfølgelig med, så jeg har tænkt mig at vlogge så meget jeg kan fra turen. Så jeg håber, I vil følge med. Og ellers tak, fordi I gad at se helt hertil. Ja, that's it. Yay!